Hej og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på en server, som jeg har fundet, som en af mine gode venner han har lavet. Så det er meget fedt. Jeg kan lige starte med at gå hen. Herinde der er shoppen. Det er meget fedt. Og så kommer vi til donator shoppen. Jeg er ikke donator herinde. Jeg er stadig koncept. Hvorfor er jeg ikke back med? Fuck me. Nå ja, det er fordi jeg ændrer navn, fuck det. Og her der er dem der er med til serveren. Til at bygge på serveren. Nå, vi er der så ikke mere. Vi må ikke være noget der. Nå, men så kommer vi hertil. Det her, det er et vagtrum, tror jeg. Nej, det der er vagtrum. Ja. Det der, de to YT-celler. Så kommer vi til donator-cellerne. De ser meget gode ud. Det vil jeg virkelig gerne. Sådan en donator-celle. Så kommer vi til BM. Og hernede, så det er bare så man kan dø. Det må vi lige vente på. Jeg skal lige tjekke. Og de bliver ikke så lange de her episoder, fordi jeg skal lige have fundet et rigtig godt program til at optage. Lige nu bruger jeg bare Bandicamp, som står www.bandicamp og så .com eller sådan noget. Hvis vi overlever det, ikke? Ha, vi overlevede det. Nå. /SUICED. Der er suicide. Det må vi lige leve med. Som sagt, det er vagtstuen. Og det er lige nu, der kun mig online. Det kan være, at jeg får ham der en af mine venner i videoen. Her er minen. Den har jeg tjent ret mange point på. Parkour. Her er parkour. Man kan ikke komme op. Lad os lige prøve lidt. Ja, er så fucking lort det parkour. Det dårligste er til det parkour. Vi gider ikke prøve det. Lad os lige vise de sidste ting, og så bliver jeg altså nødt til at stoppe videoen. Lige nu har vi videoen bare i 2 minutter. Det er længe. Her er mine, som sagt. Her kan du købe ting. Her kan du købe de ting. 150. 90. Fuck. Så kan I lige se, hvad det er. I kan bare komme ind. Så, hvis I ikke ved, at man skal købe træ, så er det hende her. Her er der celler, som bliver lavet. Her er der celler. Jeg har haft en celle her, men han har lavet nærmest hele serveren om. Så nu er jeg, og casino er der. Jeg har været vagtanden. Det er ret irriterende, jeg ikke er det med. Nå. Men så må jeg sige farvel.